sidder ved bordet. Hej, mit navn er Bo. Jeg har fået æren og... Mit navn er Bo. Kan I høre mig nu? Jeg har fået æren af at repræsentere... Hallo, hallo. Jeg får lov at repræsentere de forskellige studiegrupper, som er rundt omkring i Danmark. Og det er jo lidt af en ære, men det er nok, fordi de andre er optaget af messer og forskellige ting. Jeg tror, Jan har fortalt det, at Jakob er i Billund, og Margit er også i Billund, og der var vist også nogle andre ting. Og folk, der også er godt i gang, er stadig med forskellige ting. Men jeg har en studiegruppe i Vejle. Der er i hvert fald en i gang. Så og der kører vi en gang om måneden. Og alle er jo selvfølgelig velkommen der. Og kører vi lidt på sådan... det er sådan lidt kaffeklubsagtigt. Vi snakker i hvert fald lidt løst og bredt om mange forskellige emner. Og kommer langt omkring. Og ud fra det, der ligesom er aktuelt, går vi lidt i dybden med, hvad ville Martinus have sagt her? Og så forholder vi os lidt til det og går i dybden og finder nogle emner, eller finder nogle svar på nogle af de spørgsmål, vi har. Så holder også messer forskellige steder rundt omkring. Jeg tager mig af lidt midtjyske der omkring Vejle. Og Horsens, der er jo så messer, og der holder jeg så også nogle foredrag. Og det der med foredrag og undervis, det er jo en god ting, hvis man vil sætte sig ind i noget. Så jeg har haft en god, rig mulighed for at sætte mig ind i nogle emner, fordi når man skal holde et foredrag eller fortælle om noget, så skal man jo sætte sig ind i det. Så jeg har sat mig lidt ind i Martinus' seksualitet, polforvandlingen og... også det med tankerne, hvordan vi påvirker vores eget liv ved vores tanker. Så det har været en stor mulighed at holde forskellige foredrag. Og det var lidt om studiegruppe og messer. Jeg har forskellige i støbeskeen til forskellige andre emner, jeg vil holde om. Jeg vil gerne holde... det næste tror jeg lidt om, hvad skal man sige, Gud. Hvem er Gud? Og så englene. Jeg boede i Italien på et tidspunkt, og det er noget med 90% af alle italienere, de tror på engle. Så jeg havde tænkt på, at jeg ville blive sådan, da jeg flyttede tilbage til Danmark, ville jeg blive engleimportør fra Italien. Men... firma er ikke rigtig blevet til noget endnu, men jeg vil måske holde et foredrag om, hvordan vi måske kan få god kontakt til de her engle, og det må jo være via bønnen, kunne jeg forestille mig. Jeg går på HF i øjeblikket i Horsens, og jeg har haft 30 firmaer over, og så er jeg så kommet i gang igen. Så nu er jeg i gang, og det er aldrig for sent at lære. Og jeg sagde, ser vi nogen nede ved det bord, som er ved at læse Esperanto, og det kunne jeg også godt tænke mig. Men jeg tror, det bliver næste liv. Der er så meget, man kan interessere sig for. Og så jeg planlægger langt, måske 2-3 inkarnationer frem, har jeg lagt en studieplan der. Men også med hensyn til foredrag, så kunne jeg godt tænke mig at måske holde foredrag om filosofi og Martinus. Måske og psykologi og Martinus, og så også i religion og Martinus. Men jeg er også ved at skrive nogle opgaver der på HF, blandt andet en i religion. Og så vil jeg drage Martinus ind, og så det der her, sådan, man har talt om det traditionelle samfund, det moderne og det senmoderne samfund. Og der kunne man måske godt sætte ind det her med, at man siger, at man troede, man tvivlede, man ved. Fordi sådan har det i hvert fald lidt været i det traditionelle samfund. Så kom der nogle tyske tvivlere og
filosof, at Gud er død, men jeg har set et andet sådan et statement, altså hvor der står Gud er død, og så står der Nietzsche under, men så er der kommet et andet, hvor der står Nietzsche er død, underskrevet af Gud. Han fik det sidste ord, Gud, alligevel i den her sammenhæng. Så ja, så der vil jeg skrive lidt om det. Og så har jeg et andet projekt også i skolen der, hvor man sådan skal drage to forskellige fag sammen. Og der er det så filosofi og psykologi, hvor jeg så vil skrive om kærlighed, set filosofisk og psykologisk, og så sikkert en krølle på med Martinus til sidst der. Så er der snart gået 10 minutter. Nej, men det jeg blev sat op for, det var at repræsentere det med studiegrupperne. Så det kører i hvert fald i Horsens, og jeg holder som sagt nogle foredrag for de forskellige messer. Men i Vejle er der også en gruppe, som holder foredrag en gang om måneden. Så der sker lidt forskelligt i området i Østjylland. Ja, hvad skal jeg lægge op til nu? Der kommer pause. Jeg lægger op til en pause.